skal vi save. Jeg kommer til at snakke lidt om, hvordan vi udfører slaget rent teknisk. Først lige et par små detaljer. Når vi saver, så vil vi gerne have backspin i bolden. Vi vil ikke have underskru, vi vil ikke have sideskru, vi vil ikke have overspin, vi vil have backspin. Så det, I skal forestille jer, når I saver, det er, at I skal skære igennem bolden, når det er, I rammer den. Ligesom kommer ind. Ligesom det var et æble, I skulle skære midt over. Det er det billede, I skal have på selve gennemsvinget. For ligesom at sætte svinget i gang og have den her lidt skrå, nedadgående bevægelse, så skal vi starte ret højt med vores slagarm. Så når vi går ud her og har slagarmen, så skal vi have ca. 90 graders vinkel mellem vores krop og albuen her, og så igen 90 graders vinkel her. Så passer det med, at når vi så sætter bevægelsen i gang, at vi så skærer nedad i bolden. Husk ligesom med forhånd og baghånd osv., at det er armen, der slår slaget, og hånden, der så følger efter bagved. På selve gennemsvinget her, når vi har ramt bolden, så husk at færdiggøre slaget hele vejen med gennemsving. Hvis I svinger og stopper her, så svarer det lidt til, at I spurter for fuld kraft, og så stopper I op med det samme. Det er ikke særlig hensigtsmæssigt, så sørg for det her med lige at løbe af eller svinge af på selve gennemsvinget. Det sidste, I skal huske på saven, det er at sørge for, at I skal give jer selv plads nok til, at I kan komme til at svinge, så I får backspin i bolden i stedet for underspin. Så når I sætter bolden i gang, sørg for at gøre det med god afstand sidemæssigt til jeres krop. Så i stedet for at sætte den i gang her, hvor I kommer til at svinge sådan her med sidespind, så sørg for, at I har armen ret langt ud til siden, når I slår den ned i jorden. Den sidste del, I skal huske at tænke på i saven, det er, at I sørger for, at I giver jer selv plads nok til, at når I svinger igennem, at I så kan komme til at skære nedad i bolden. Hvis I starter med at kaste bolden ned i jorden for tæt på jeres krop, så kan vi ikke få det her cut nedad igennem bolden, så bliver det en sidesko. Så sørg for at få armen godt ud til siden, når det er, at I skal sætte den i gang og slå den ned i jorden. Og hvis jeg lige skal vise, hvordan det ser ud sådan nogenlunde, så kommer det til at se sådan her ud. Hold da op, hvor er I dygtige. Jeg skulle næsten tro, at I havde prøvet at save før.